Et webcam, en computer og en internetforbindelse. Det er alt, hvad det kræver for at blive en verdensstjerne på få sekunder. Hjemmesiden YouTube fylder 5 år i dag, og en af dem, der er på vej mod stjernestatus på YouTube-himlen, er danske Nanna Kuvang, som de kan møde her. Hej og velkommen til Nannas sexblog. Sådan lyder det, når 24-årige Nanna Kuvang byder indenfor til sin sexblog på YouTube. Her kan en nysgerrig få råd og vejledning om alt fra sexlegetøj og onani til prævention og kønssygdomme. Men hvorfor faldt valget lige netop på YouTube? Det er fordi, at jeg er oprindeligt uddannet seksualunderviser inden for sex og samfund. Og så fik jeg lige pludselig en idé om, at jeg synes, det kunne være rigtig fedt at nå ud på en lidt anden måde med lidt anderledes seksualundervisning til unge mennesker. Og det har vist sig at være en rigtig god idé. Hendes videoer er blevet set 55.000 gange af folk fra 70 forskellige lande, og feedbacken har været overvældende. Jeg forsøger faktisk at besvare deres breve. Jeg ved godt, det er ret optimistisk, fordi at jeg får rimelig mange breve, og man kan sige, det er jo et frivilligt projekt det her, og jeg får ikke nogen penge for det. YouTube er på blot 5 år blevet et globalt fænomen. Hvert minut lægges der 20 timers fri video op, og der er 1 milliard visninger hver dag. Jeg tror, at YouTube er blevet så stor, primært på grund af, at det er meget enkelt at bruge. Forbrugerne har meget let, eller brugerne af det har meget let ved at både se og selv producere til det her medie. Ifølge Mads Bødker kan Nannas YouTube-eventyr være med til at gavne hendes karriere på længere sigt. Det er også en mulighed for at skabe sig en profil, ikke? Altså skabe sig en interesse omkring sin person. Og dette er da også en del af drømmen for Nanna. YouTube er et medie, som når ud til rigtig, rigtig mange, og måske ikke kun i Danmark. Og selvfølgelig håber jeg, altså nu flere, der ser det, at der lige pludselig er nogen, som tænker, okay, hende der skal vi bruge til et eller andet, ikke? Fra og med i morgen behøver Nannas fans ikke længere nøjes med at se hende på deres computer. Hun rykker nemlig ind i The Voice TV's morgenstudie, hvor hun vil fortsætte med at give gode råd om sex. Måske endnu et skridt ind på danske stjernehimmel for den unge studerende.